Vi står her i en spinatmark, hvor vi skal se det nye Maxflex skærebord fra Claes. Det særlige ved skærebordet er, at det har en fleksibel knivbjælke, men stadigvæk kører med en fast indføringstrummel. Det gør, at skærebordet kan komme utroligt tæt på jorden og samle de lave afgrøder op. Skærebordet er udviklet til sojabønner, men er også velegnet til ærter og andre bælfrugter, og så også nu her i spinat viser det sig virkelig at være utrolig godt. Mig bekendt er der ikke andre producenter, der laver sådan et skærebord. Altså det, der er unikt ved det her SG3-system, det er, at knivbladet det kører gennem fingeren, så vi har ikke nogen spids, hvor spinatstænglerne kan sætte sig fast. Så vi undgår, at vi kan få det til at slæbe, og vil så gøre, at vi skal ligge og bakke og ud og pille det af. På den her måde, der kan vi køre non-stop hele tiden, hvor kniven den holder fingeren ren. Plus, at vi har den fleksible knivbjælke, som kan give sig de her sådan, 18 cm op og ned. Det vi har oplevet indtil videre, det er, at det her skærebord det samler mange, mange få sten op. Og det gør, at den vedligeholdelse, der er på majtærskeren, vil jo være i hvert fald væsentligt mindre, end hvis du kører med et traditionelt skærebord. Nu har de kørt et vist areal her og har skiftet et indstik, eller et knivblad. Hvor de, når de kørte med et normalt skærebord, måske vil have skiftet 50 knivblad og det vist antal fingre også. Det her skærebord det kører ovenad, så alene vedligeholdelsen på skærebordet er meget minimal, men også videre ind gennem maskinen, i og med at den ikke får alle de her sten og jord med ind, gør at vedligeholdelsesomkostningerne vil være væsentligt reduceret.